har vi rimelig meget tid til at optage den her gang, så vi har sådan cirka 3 minutter, så det er pissegodt den her gang her, så vi kan få rigtig meget med. Nå, så du kan se, at hans seng derovre, den er jo kraftig med lort. Den er kraftig med ryddet på plads. Og det er over i venstre hjørne for mig, der ligger en anden seng, som jeg aldrig bruger, jeg ved kraftigt med fra. Den er kraftig med at sove på. Og hans brækspand, som man siger, han bruger, men det gør han kraftigt med, det ved jeg. Og så er hans lille tøjskuffe derovre, som der også ligger lort. Og der ser vi jo Mathias, han sidder derovre med sit kinky smil. Det er lille møgsvin. Jeg falder ham simpelthen ikke. Han stener på den computer hele tiden. Og prøv at se, prøv at se det her. Prøv at se det, han stener jo kraftigt, men det er kraftigt med løgn, det der. Og det flyder kraftigt på bordet. Og så har vi Fakta her igen, og en hammer, som vi kan smadre Fakta med. Nej, jeg vil gå ud over solvandene. Sådan går. Hvad siger du derovre? Nej, det gør jeg så ud over solvandene. Og hans Burberry, som man kom til at ødelægge på hans udstødning på knæet, det var kraftgivet med fineren, mand. Hvad skal jeg mere fortælle? Skal jeg fortælle herude, der går han op igennem her, ikke også? Fuck det, ikke også? Og det er simpelthen hans have, den og så trampolinen den, ikke også? I baggrunden, så man hopper på hele tiden, så man synes, det Ja, det siger jeg er også rigtig god til at drømme på den. Prøv at se, hvor meget det flyder her, mand. Det er kraftigt muligt. Hold nu kæft, Mathias. Du er altid. Prøv at se der. Han er ikke styr på en skid, mand. Og chipsposer, mand. Det kan jeg klare, det er, du kan ikke klare. Prøv at se der, det flyder kraftigt overalt, mand. Vi må vel fandme få et sukkerchok, hvis hun var herinde, mand. Det er kraftigt, vi går fuldstændig over, kan vi ind. Og prøv at se det herovre, mand. Gøjle show, mand. Man kan kraftigt med hænge sig det med, mand. Det er cool, mand. Hvad så, mand? Men jeg har ikke mere at sige for i dag. Det var dagens nyheder fra Mathias Førse. Hej, hej, du.